Det er Karl her. Jeg tænkte, at selvom at det er den 25. december, så vil jeg gerne fortælle historien om jul på Holte. Jeg vil gå med en hund her. Ja. Jul på Holte er med karaktererne Dennis, Ronny, Søren og Mathilde. Den normale familie. Så er der også nogle andre karakterer, ligesom Ibrahim, Preben, Ole, Jørgen, Jessica. Ja, alt det der, ikke? Man kan godt se, når man kigger på det, at jeg er blevet inspireret af jul på Vesterbro. Så er det bare Holte i stedet for. Og det er jo også der, hvor Ibrahim kommer ind. Men hvis nogen af jer har kigget med, kan I godt se, at det her, hvis man kigger på det første episode helt hen til det 24. så ser jeg helt anderledes ud. Det er fordi, jeg startede med at filme et år før. Jeg startede i november. Og jeg sluttede i november i år. Så jeg redigerede det hele, og alt det der, det var herresvært. Hold kæft, jeg havde en irriterende stemme dengang. Det har jeg også nu. Mit stemme er med at gå i overgang. Så er det endnu mere værre. Men nu vil jeg gerne fortælle sådan historien om jul på Holte. Første spørgsmål er, hvad er min yndlingskarakter? Det må være Ronny. Jeg synes, han har den der sjove stemme der. Ja, hvordan går det, Dennis? Eller... Jeg har den ikke lige nu. Jamen, der har vi ham dog. Min anden yndlingskarakter, det er Dennis. Hunden ved den anden vej. Kom Diamond. Ja, nej, den hedder der. Har der været nogle fejl med julekalenderen? Ja, det har der. Der har været mange fejl. Første fejl med karakteren Preben. Han havde et andet skæg på et tidspunkt. Men dagen før vi skulle filme, blev det væk over på skolen, hvor jeg filmede det. Og jeg tænkte bare, for helvede. Og ved du hvad jeg gjorde? Jeg brugte kraftet med Jessicas hår. Jeg ved godt, det er det dummeste, jeg har gjort, men ja, det har jeg. Den anden store fejl var, at Ronny i det tredje afsnit, han giver hans mail og password til hans bankkonto. Ikke ægte, men i filmen giver han det til mafiaen, ikke? Men de bliver ved med at spørge efter, når jeg var sådan, det er det dummeste, han har jo givet den. Så jeg lavede en sjov ting, hvor i 23. afsnit, så siger han, jamen jeg har jo givet den. Så ja, der er også noget andet dumt. Min ven Nico, som vi måske kender, hun vil gerne være en pige, okay? Men hun spurgte mig det her. Kunne jeg ikke lige være en scene, hvor at jeg var i bagagerummet af en bil, og jeg hørte ikke, hvad Nico sagde, så jeg sagde bare jo. Så henter Nico tape, som hun er spundet fast. Og så det bag Ronnys bil, det... Jeg ved godt, at det ikke er så klogt tænkt. Det var ikke meningen, det skulle være i. Jeg prøvede at fortælle til Nico, kan vi ikke lige droppe det her? Men Nico bare, du sagde jo, så ja. Og jeg elsker Jessica, den der flabede pige der. Hver eneste gang hun er... Jeg elsker bare det. Jeg synes, det er så skægt. Fik en kraftig flue i øjet. Nå ja, det var også meningen, at det ikke skulle være min lærer Patrick, der skulle være Ibrahim. Det var meningen, det skulle være min anden lærer, Nilas. Det var fordi, han var lidt mørkere i huden, og jeg troede, den karakter ville være lidt bedre for ham. Men så var han der ikke den dag, vi skulle filme hans karakter, så sagde det. Glem det. Det kommer til at være Patrick. Det blev det, og jeg synes også, at hans karakter er sygt bedre. Nå ja, for et halvt år siden, der blev Nilas rigtig syg. Han var der ikke i 3 måneder, og så var han nødt til at blive fyret. Prøv at tænke, hvis det var ham, der blev mafiaen. Det vil ikke være godt. Hvad er min yndlingsline i filmen? Og bliv væk, din slatnike sjælelort. Flot strand her, ikke? Jo. Jeg har aldrig lavet sådan et vlog som det her. Det er ikke en vlog, men... Var der noget, der aldrig kom i julekalenderen? Ja. Der var masser af ting, men så vil afsnit blive alt for langt. Den første var, at det var meningen på et tidspunkt i et eller andet afsnit, det 17. eller noget, så vil Ronny tæve mafiaen med et kosteskaft, mens han synger til Margarina. Ja. Jeg synes, det var et sjov scene, men så skete der noget med, at jeg ikke fik læst manuskriptet ordentligt. Ja, vi havde et manuskript rent faktisk også. Og ja,
Jeg plejer aldrig at have sådan en manuskript til film, kun hvis jeg skal lave det sådan som en sjov film, så skal jeg lige skrive det ned, alle mine idéer. Men den her, den havde et manuskript. Og jeg skrev rent faktisk på papir først. Så tog det alt for lang tid, og det var så for sent, jeg nåede at starte det, så jeg var nødt til at skrive det på computeren, og det var det bedste, jeg nogensinde har gjort. Hvem har skrevet alle sangene? Mig. Men min lærer Martin, som er god til guitar, han spillede med til julefred. Hvad er det for en sten her? Jamen, jeg skrev manuskriptet til alle sangene, men han spillede på guitar. Og så min lærer Lasse, han spillede på trommer i nogle af sangene. Ja. Hvad er min yndlingssang? Det vil enten være Julefred, eller den sidste sang, hvor det er ved middagsbordet, hvor der hedder Jul på Holte. Ja, jeg blev inspireret af Jul for en god, det kan I sikkert godt høre. Man må da gerne blive inspireret. Ja. Den her video også var ved at blive lidt lang, så jeg ser, om jeg kan gøre det hurtigt. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg skrev startede med at skrive manuskriptet først. Var det i august eller et eller andet? Jeg kan ikke huske det. Jeg brugte sygt lang tid på det. Men der er også mange, der ser det nu. Selvom det er en ny kanal. 6 eller et eller andet. Ja. Nå ja, Mathilde. Det var overhovedet ikke meningen, hun skulle være med i julekalenderen. Så jeg der med Randi for jul på Vesterbro, så tænkte jeg, der skulle være en eller anden søster, selvom hun ikke er søster, hun er Dannys kæreste, så tænkte jeg, der skulle være en søster. Det gjorde jeg i det 7. afsnit, kommer hun. Og hun synger også, tag den. Tag den, hvor du er en stor flæske. Men jeg kan den der pistol der, den der flamepistol der, jeg ved hvordan. Og jeg elsker scenerne der med Ole, min lærer Patrick der, når jeg stiller de der dummeste spørgsmål nogensinde. Jamen, dag skal vi nære, hvorfor mælk er hvidt. Hvad? Og ja, jeg har set dem hele min familie. Min bedstemor, hun blev lidt skuffet af sproget. Men ja, jeg tror måske, det er det. Hvis jeg har flere spørgsmål, stil ned i kommentaren, jeg skal nok svare på det. Så vil jeg se jer i den næste video. Jeg har brugt så lang tid på den her julekalender. Vi ses i den næste film. Adios, amigo.